Godt. Nemlig. Jeg rykker lige den her lidt. Jeg kan se, at vi begynder at blokere lidt bag ved. Kunne I ikke alle sammen rykke op til den her streg her? Yes. Og særligt den, der står bagerst, må gerne komme frem også der. Jeps. Nemlig. Så dypper jeg lige de her fakler en sidste gang. Sådan. Der. Der. Er du vågen stadig? Rani, det er godt. Yes, du skulle nødig gå glip af tricket. Så. Nu kan jeg kun sige, at der er cirka 2 minutter tilbage af forestillingen her. Jeg kan se, at der er rigtig mange derude, der også der er mange, der har svært ved at se. Så kunne jeg bede de første par rækker, kan jeg kigge lidt ned, sådan her. Bare de sidste 2 minutter af forestillingen, så ved jeg, at der er nogen bag ved jer, der vil blive rigtig glade. Yes, jeg holder mig i hånden der. Så skal du bare være stærk i armen. Yes, du skal holde hænderne meget tæt på skuldrene, ikke også? Ikke noget med at tage en hånd lige pludselig ud der, så er det jeg falder ned og Prani kører sådan en, der ikke kan det mindre her i august. Yes, er du der, Prani? Yes, jeg skal lige op. Du spreder lige. Ja, sådan der, du er lidt mere solid der. Godt. Jeps. Ja. Men du går jo glip af det, så vi prøver lige en gang herude, lille. Ja, og jeg lige prøver at stille mig op der. Sådan der. Wow. Okay, jeg tror godt, vi kan tænde for ilden der. Sådan, yes. Yes, er du okay der? Yes, er du okay der? Prani, er du okay der? Rolig.